Torvet. Køge Torv er det største provinstorv, og i dag bruges det som handelstorv onsdag og lørdag. Inden det blev torv, lå der en gård, hvor det siges, at der var meget hjemsøgt. Gammelt hus. Danmarks ældst daterede hus ligger i Køge, og det er fra 1527. Det siges, at teglene hedder nonnetegl og munketegl. Nonneteglene var formet over nonnens lår, og så kan I selv gætte jer til munkene. Kirken. Kirken blev bygget i 1300. Stenene, der blev brugt til kirken, blev taget fra et kloster, der lå i byen. Kirken har også været katolsk, og det er derfor, man i kirken kan finde 8 kranier. På prædikestolen, lavet af Hans Holst i 1624, verdens første selfie, da han valgte at hugge sig selv ind i prædikestolen ved siden af englene. Da Køge var besat af Sverige, blev kirken brugt som stald. Og da svenskerne skulle ud af midtergangen, huggede de næserne af englene på kirkebænkene. Rådhuset. Den dag i dag er der stadig rådhus, hvor det hele tiden har været. Der blev lavet en lov om, at huse ikke måtte have hvide facader ud til gaden. Kun jordfarver. Det var fordi, at den hvide skinnede i øjnene, og derfor måtte den kun bruges til at oplyse de små gårde. Apotek. Der hvor apoteket ligger i dag, har der altid været apotek. I gamle dage kunne man ikke kun få medicin, man kunne også købe søde sager og øl. Lort i gaderne. Torvet har hævet sig 1 meter og 52 centimeter, hvilket de kalder kulturlaget. Man kan også betegne det som lort. Hvis du kigger ned på åen ved siden af det gule hus, kan man se, hvor meget gaden har hævet sig. Havnen. Toldboden var der, hvor man i gamle dage betalte told på de varer, skibene havde med hjem. I dag er det et sted, hvor man kan drikke sig stiv og have det sjovt. Førhen har der ligget 93 værtshus i Køge.